Velkommen til denne introduktionsvideo. I denne video vil du blive introduceret til resultatafsnittet, primært målrettet fysiologirapporterne ved FIH. Husk, at denne video ikke bør ses som erstatning for selv at læse litteraturen og de generelle dokumenter, men blot som et supplement dertil og en hjælp til tolkning af disse ind i den kontekst, der hedder fysiologirapporterne på modul 2-4. Formålet med resultatafsnittet. Hvad er det, resultatafsnittet skal fortælle læseren, og hvordan kan eller bør dette afsnit opbygges? Det er det, du bør have fået svar på, efter at have set denne video til enden. Resultatafsnittet er ofte et relativt kort afsnit, og dette afsnit har alene til formål at præsentere undersøgelsens resultater for læseren. Altså hvilke resultater, der er fundet ved de i metoden beskrevne undersøgelser eller målinger. Således danner resultatafsnittet også baggrund for den efterfølgende diskussion og sætter rammen for, hvad undersøgelsen eventuelt kan føre til af konklusion. Lidt om den generelle opbygning. Overordnet kan det siges, at resultatafsnittet bør være kort og præcist formuleret. Det er en kvalitet ikke at beskrive alt for mange unødige resultater, men at holde det klart og tydeligt i forhold til, hvad der er pointen med opgaven. Desuden bør der være en klar, logisk, kronologisk opbygning af resultatafsnittet. Det vil typisk betyde, at først beskriver man de baseline-karakteristika af deltagerne, derefter outcome, altså de resultater, som undersøgelsen har ført til, starten med hovedfundene først. Til slut kan man desuden lave en bortfaldsanalyse og rapportere adverse events. Disse følgende elementer vil blive behandlet i de efterfølgende slides. Herudover er det god praksis at præsentere så rå data som overhovedet muligt. Ikke hermed forstået, at man skal præsentere resultaterne for de individuelle personer i studiet, men at man for eksempel præsenterer puls og arbejdsbelastning og vægt, og ikke kun konditallet. Til sidst, men bestemt ikke mindst, så skal resultatafsnittet være renset for fortolkninger og personlige kommentarer, lige såvel som brugen af tillægsord bør minimeres. Resultatafsnittet skal fremstå så objektivt og nøgternt som muligt. De enkelte elementer i resultatafsnittet. I det følgende vil de enkelte elementer blive gennemgået, og det drejer sig om deltager, outcome, bortfaldsanalyse og adverse events. Deltagerne. Deltagerne har været behandlet i metodeafsnittet, men den samlede beskrivelse af deltagerne vil typisk være delt mellem metode- og resultatafsnittet, og der bør være en del i resultatafsnittet så fremt, at deltagerne ikke er blevet beskrevet udtømmende i metodeafsnittet, eller hvis der er sket ændringer, som f.eks. dropouts undervejs i forsøget. En deling mellem metodeafsnittet og resultatafsnittet vil typisk kunne se således ud. Metodeafsnittet indeholder inklusions- og eksklusionskriterier, altså de oplysninger, der er væsentlige for udvælgelsen af deltagerne. Resultatafsnittet indeholder derimod typisk resultaterne af målinger ved baseline, antal, alder og køn, samt andre relevante oplysninger, som f.eks. træningstilstand, sportsgrene, uddannelsesniveau, socialgruppe, diagnose med. Desuden informeres der om eventuelle dropouts, dvs. personer, som har forladt studiet. Her kan eventuelt også præsenteres sammenligninger ved baseline mellem forskellige grupper, for at informere læseren om, at grupperne er at betragte som ens på de relevante parametre, eller for netop at præsentere, at de ikke er ens. Denne del af resultatafsnittet vil ofte kunne understøttes af et flowdiagram. Et flowdiagram illustrerer forløbet med antallet af rekrutterede deltagere, antal inkluderede og ekskluderede deltagere, gruppeinddeling og frafald i de respektive grupper, som også er omtalt i introduktionsvideoen omhandlende metodeafsnittet. Outcome og illustrationer. Illustrationer er her forstået både som tabeller, figurer, billeder, tekstbokse, modeller, og i nogle henseender gælder de samme ting også for ligninger. Ved brug af illustrationer er der nogle forskellige gængse retningslinjer, som nemt kan følges. De skal nummereres, hvilket bruges til at henvise til dem fra teksten. Så skal de have en titel og en figurtekst. Hvor titel og figurtekst og nummerering er placeret, er der ikke noget entydigt svar på, men vær konsekvens i den måde, I vælger at gøre det på.
Desuden så skal illustrationerne have et klart budskab, og der skal henvises til dem i teksten, ellers har de ikke nogen funktion og bliver uaktuelle. For at gøre illustrationerne let forståelige, bør man minimere brugen af forkortelser, og hvis der bruges forkortelser, så skal disse forklares, således at illustrationerne kan forstås uafhængigt af teksten. Er det ikke jeres egne data eller illustrationer, så skal der angives en kilde, hvor I har illustrationerne fra. I forhold til illustrationerne, så er en væsentlig pointe her, at teksten, som igen her i resultatafsnittet skal formuleres som en sammenhængende tekst, ikke blot skal gentage informationerne fra illustrationerne, men skal omsætte illustrationernes pointe og budskab til tekst. Der er et fint eksempel i den sundhedsvidenskabelige opgave, der illustrerer forskellen på at gengive informationen i illustrationerne, og det at lade illustrationerne understøtte teksten. Dette kan findes under afsnittet Samspil mellem tabel og tekst. Illustrationer bør ikke fylde en hel side og aldrig være placeret over et sideskift. Husk, at illustrationerne ikke nødvendigvis behøver at være placeret på nøjagtigt den side, hvor der henvises til dem i teksten. Desuden er det en god idé at overveje, hvordan outcome bedst præsenteres. Er det i form af tabeller eller søjlediagrammer, eller skal det præsenteres i lavkagediagrammer eller på anden vis? Hver forskellig type af disse illustrationer har deres fordele og deres ulemper. Tabeller kan indeholde meget data på meget lidt plads, men kan også let virke uoverskuelige og svært at få et overblik over. Der findes i den sundhedsvidenskabelige opgave et helt kapitel, der omhandler illustrationer. I dette kapitel kan der hentes meget inspiration til, hvordan forskellige data kan præsenteres i forskellige illustrationstyper. Af andre elementer, som typisk vil kunne medtages i resultatafsnittet, er bortfaldsanalyse og adverse events. Bortfaldsanalysen er en analyse af de bortfald eller dropouts, der har været i undersøgelsen. For eksempel hvis de personer, der ikke har gennemført en bestemt undersøgelse, f.eks. jeres hoppehøjdetest, i gennemsnit er lettere end de, der har gennemført testen, så vil resultatet måske ikke være repræsentativt for den gruppe, der er blevet undersøgt. Man bør altså sammenligne de, der ikke gennemfører undersøgelsen, med de, der gør. Dette bør gøres på alle de relevante parametre, man har undersøgt deltagerne for. Dette vil give en viden om der er en systematik i frafaldet, som eventuelt kan ændre på den tolkning, man kan lægge ned over resultaterne. Overvejelser over, hvilken betydning en eventuel forskel på nogle af de undersøgte parametre kan have mellem dem, der har gennemført undersøgelsen og de, der ikke har, hører så diskussionen til. Men resultaterne af en sådan undersøgelse præsenteres i resultatafsnittet. En anden god praksis er at opgive, hvis der er observeret nogle adverse events. Adverse events er komplikationer ved gennemførelsen af undersøgelsen. Det er faktisk også en god idé at angive, at der ikke har været noget at observere. Blot for at lade læseren vide, at man ikke har glemt at rapportere dem, men at der bare ikke har været nogen. Og det var så alt for den 4. introduktionsvideo, der omhandlede resultatafsnittet. Flere af de her præsenterede pointer er generelt gyldige for opgaveskrivningen, men nogle af dem er helt specifikke for fysiologirapporterne og de krav, jeg stiller til dem på modul 2-4 ved fysioterapeutuddannelsen i Holstebro. Vær derfor opmærksom på, at pointerne herfra ikke alle nødvendigvis kan omsættes en til en i forhold til andre opgavetyper. Tak fordi du så med.